Batteri i her. 7 timers drift, nu er det hvidt, så er der kun 4, men ellers er der 7 timers drift på enheden. Man tænder her. Så tænder jeg den her styreenhed. Det er den, vi skal bruge. Det er den, vi bruger til at styre robotten. Så jeg tænder her. Og der er kun de her 6 knapper. I 2 sluderchattoller der. Hold møde. Ja. Teams. Jeg holder den her inde, så starter jeg den her. Så er der 6 knapper. Så det vil sige det her med, at på den der eller alle andre robotter, der skal du have en servicetekniker ud og bruge x antal minutter på at mappe og gøre det her. Her der kan de faktisk selv gøre det. Tænd sluk. Unlock og luk, det er den her enhed her. Når vi nu skal koble dem sammen, man skal bruge. Så er der 2 måder at mappe den på. Autofill og teach and repeat. Når man har lavet sin opgave, så gemmer man den på QR-koden herover. Så når du kører iWalken hen for en QR-kode næste gang, så kan den huske den opgave, du har lavet. Autofill går du rundt i kanten, så fylder den selv ud det inde i området. Teach and repeat, der er det mig eller den, der går med den, der bestemmer, hvordan der skal mappes. Start, stop. Cancel, der kan jeg ved at holde hen for en QR-kode, holde den herinde, så sletter jeg den opgave, jeg har lavet. Så kan jeg lave en ny, hvis jeg synes, det er noget lort, jeg har fået lavet. Så det er super simpelt. Så følger der en telefon med, hvor du kan se rapporter, og vi kan også lave nogle justeringer på hastighed og hvordan den skal køre i forskellige ting. Så klikker jeg den her på, og det er vigtigt, at den siger det her klik, for ellers er den ikke koblet sammen, så virker den ikke. Så gør jeg lige... Hvad? Ja, så det er bare sådan. Det kan gøre. Så slår jeg min arm op ned. Nu kan I se, at den her den er fleksibel. Så trykker jeg på lock her. Så låser jeg den. Så starter jeg armen. Og nu lægger jeg den lige sådan her. Det jeg vil gøre sådan her normalt. Det er bare for, at I kan se, hvad der sker. Så kører jeg den der ind sådan der, og så slår den der ned. Og den skal altså have et... Ja. Goddag. Yes. Så lukker jeg her, og du kan se, at den her faktisk allerede forbedret den vi havde sidste gang. Ja, der kom sådan gummi på kvalifikationen og hoppet ind. Så kører jeg over foran min QR-kode nu. Så kan jeg se, at den her den lyser blå ved autofill. Det betyder, at der faktisk ligger en autofill-opgave. Så hvis jeg trykker på start nu, så vil den køre den opgave. Nu laver vi lige en ny, så jeg holder den her inde. Så blinker de 2 gange blå. Så trykker jeg på autofill. Og så går jeg ude langs kanten. Kører hen foran QR-koden. Trykker på start, og så har jeg mappet det område herinde. Så udfylder den selv det her på den mest smarte og mest effektive måde. That's it. Er det mest smarte til lige fra starten af til at komme eller bliver bedre og bedre? Den vil ofte, altså for hver gang den kører, så har den samme, så den selvfølgelig opdaterer nogle ting. Den vil ikke køre længere ud, for det kan være, at den vil lave en smart. Men igen, hvis der så står server i, den vil jo betyde til at alle fra næste gang, den kører. Ja. Så det er jo lidt rigtigt at håndtere det her. Det er ligesom den lidt skat. Der er ingen, der kommer